Sig til chatten skal råbe, og er I klar, chat? Et i chatten, hvis du er ude til Copenhagen lige nu. Et i chatten, hvis du er til Copenhagen lige nu. Lad mig se det et-taller, okay? Der er masser af et-taller. Når jeg tæller ned for 3, så alle sammen, så råber vi, okay? Så råber vi, chat. Er I klar? 3, 2, 1. Altså, man kan godt høre folk, jo. Man kan godt høre folk. Prøv at høre. Jeg skal være far! Kom navnet giver det, hvis det er far. Okay, det var fordi, at på min gamle skole, der havde jeg sådan en træner, som sagde, at jeg ikke kunne hedde August, det er mit rigtige navn. I alle andre måneder end august måned, der hed jeg Gert, når det ikke var august måned. What? Hvad? Han kaldte det Gert? Så han drillede dig bare? Og så kaldte mine bedste venner mig for Gertemissen. Okay, stilet var det. Jeg skal være far! Holy shit, man. Let's go. Ostepølse. Ej, ostepølse er det klammeste i hele verden. Hvad er det, du lige så at sige? Det er rigtig brød. Du har lige så spist 2 ostepølser. Det er ikke ostepølse. Jo, det var. Nej, det er. Jeg kan jo se, når der er ost i pølse. Kan du ikke godt lade være med at have nej-kommunikation? Ostepølser. Altså. Jeg ved nok godt selv, hvad jeg har købt. Du har simpelthen købt ostepølse, selvom du ved, at jeg ikke kan lide dem. Jeg ved ikke, vi har aldrig spist pølser sammen før. Jeg aner ikke, at du ikke kan lide mig. Du har tydeligvis spist 2, så du kan godt lide Nej, nu har jeg kvalme. Nej, ej nu. Bro, for madforgiftning igen. Jeg hader ostepølse. Ej, men du har lige spist. Jon er varm! Hey! Men nu kunne så stå inde i CVH i Rover. Helt dagen efter Katerborg, jeg troede det var over. Snakker noget i toppen, men jeg ved ikke. Fange jo på toppen, for Hvad var det der? Glazy, skal jeg fortælle, hvad Jon han sagde til mig, da vi kørte fra sommerhuset? Ja. Og nu det her, det er ultra Glazy, okay? Og jeg exposer Jon, ikke? Men Jon han sagde til mig, bro, tror farlov, mand. Det er som om han bare altid ved, hvad han skal sige. Det sagde han, chat. Og jeg kan godt forstå det. Jeg var ikke sur på det, chat. Jeg var overhovedet ikke sur på det. Det er det der, fordi du laver altid en outro. Kan du følge mig? Du laver altid en outro, bror. Wow, det er rigtigt. Det er rigtigt, bror. Tak, Jon er tilbage. Jon er tilbage. Bro, han dropper adlibs, når han går for en. Snakkes. Kan I følge mig?